eller inspirationskilden, det er mange gange, hvis man er ved at gå i stå. Forskellige træstubbe. Det kunne blive flotte bjerge og sådan noget, forstørret op. Og andre ting fra naturen, så der er en del natur i mine billeder også. De inspirerer mange gange af nogle små svampe, der sidder på træerne, og her stenen har vi også befinder på trækken. Der er jo utrolig mange motiver i sådan en sten, af former og farver, og så kan man arbejde videre med det. Ja, det var det. Vi kan også forestille os, at vi har lidt af et træ her, der går op. Så har vi sådan lidt mere natur i det måske. Der har været skåret lidt i grenene her. Så det sådan. Så er det de små dyr, vi skulle se at finde ud af noget med. Så jeg tror, vi laver sådan en lille. Det er sådan nogle små fabeldyr. Så bliver det violet snabeldyr, der bliver ud af det. Det kan vi godt finde ud af. Jeg skal vide, det bliver efter nok, det bliver et seksbenet snabeldyr. Ellers findes sådan noget. I barnets verden, der kan alt lade sig gøre. Så det er det, vi må prøve, at vi kan gøre lidt fedt. Det vil være lidt mere sjovt med det. Det kunne så blive et udpræget snabeldyr. Farven er god nok at få den med. Så, men det sorte, det var det, vi ikke måtte bruge, da vi var på vores malerlærer. Hvad der galt i sort? Fejl og ikke noget. Man kan godt gå og tænke lidt på, hvad malerskoler og viden, det har ødelagt. God kunst. Men så har vi et billede, jeg har lavet til vores kirke herhenne. Men det er ikke fordi, vi skal have det permanent. Det er bare sådan en afløser, så længe vores alterbillede det bliver restaureret. Så jeg kan godt lide det op i det religiøse kunst. Det synes jeg er meget spændende. Så har vi jeg kan vise nogle billeder, som er færdige med de her abstrakte landskaber. Man kan vise, der har vi også forskellige ting der. Der er ikke mere her. Som der er ikke så meget at sige til. Det billede skal jo gerne tale for sig selv. Går man tur ned på galleriet. Ja, det er så mit galleri hernede, som jeg har lavet for 3 år siden.
Og det bliver gerne kun 1 til 2 udstillinger om året, hvor jeg holder gerne en sommerudstilling og måske en påskeudstilling. Og det synes jeg er sjovt at vise sine ting lidt frem. Der sker jo ikke det store hjemme på landet, men det er også bedre end ingenting. Så jeg er meget glad for rummet her. Jeg synes, der kommer gæster, de kan se tingene hængt op på væggene. Ja, så skal jeg have lige fundet nogle billeder på lageret. Nu vil jeg prøve at vise nogle af de allerførste billeder, hvor man kunne fornemme, hvad vi har igennem i alle de år. Jeg er normalt i 30 år, og der er sådan så ud dengang for 30 år siden, vi stod ude i landskabet med stafeli og malerkasse og prøvede at lave nogle billeder. Og sådan et kirsebærtræ fra min have dengang. Senere er der sket meget. Det bliver nok ikke en rigtig rækkefølge, men en periode så var jeg optaget med Lisa og skulle lave nogle parafraser på hende. Det var der morsomt. På malerskolen havde de jo så også en model hvert år. Der er de modelbilleder. Der var så en periode, havde en mor med os. Som en forfatter, han digter sine personer i en roman, så har jeg digtet nogle damer her. Hvert efterår tog jeg gerne over til Vestjylland og malede over ved Nordsøen. Det var meget af Lundstrøm, men det skulle også prøves. Det var så det. Jeg også arbejdet en del med skulpturer indimellem. De er lavet af cement og behandlet med, ja, bare så enkelt som skodsværken. Den får den her lækre overflade. Det er så mit bud på det. Ja.